Det der er Christopher Columbus. En person med en helt speciel personlighed. Han blev født i 1451 og oprindeligt opvokset i Portugal. Altså ifølge ham selv. Allerede som 14-årig var Columbus ude at sejle ved den portugisiske kyst. Og han førte et skib for første gang selv i 1467. Columbus havde store planer for den kommende morgen. Han var ved at forberede en ny handelsrute til Indien. Columbus' sjæl var pint af rutens varighed, og han havde været oppe i flere søvnløse nætter for at finde en rute. Men det var endnu ikke lykkedes ham. Og selv klaverets søde toner hjalp ham ikke. Shut up, you motherfucking bitch! Columbus havde bestilt en varm og sprød pizza fra den lokale bagermand, Luigi. Han havde herre meget foderen på. Well, hello, my cousin. Here's your pizza. Thanks, I'm just gonna get the money. Okay. Oh my god! Selvom Columbus nu havde en ubeskrivelig vidunderlig pizza, kunne han alligevel ikke finde ud af noget. Men Columbus havde lige fundet ud af, at verden den var rund. Men hvad kunne han bruge det crap til? Selvfølgelig. Hvad havde han dog tænkt på? Det hele er så åbenlyst, og det havde ligget foran ham hele tiden. Hans nye plan var at sejle vest rundt om jorden og krydse Atlanterhavet, og derfor kunne han gøre handelsruten til Indien meget mindre. Og fordi at Amerika endnu ikke var tegnet ind på søkortet, virkede Columbus' plan helt fejlfri. Nu gik Columbus ikke så meget op i, hvad han tog med. Han skulle bare have piben og rommen med, og så kunne han klare alt i verden. Men havde han nu været mega klog, så havde han nok taget de her redskaber med. Loddet, det er et meget, meget simpelt instrument. Du tager et lod, binder det fast på en line og smider det ned på bunden af havet. Når du så trækker det op, så kan du se, hvor dybt havet det er lige der. Det næste instrument, det er loggen. Det er også et meget, meget simpelt instrument. Du tager en line, lægger det ud i havet, så kan du måle en bestemt tid med et sandur. Derefter tager du linen ind, så kan du måle, hvor langt den er løbet, og så kan du måle din fart. Man havde også kompas i renæssancen, men det var meget, meget primitivt. For eksempel var man nødt til at magnetisere nålen, hver gang det skulle bruges, og det gjorde man med et magnetjern. Næste morgen var han nået til sit skib. Og når jeg siger skib, mener jeg selvfølgelig et stort tremasterskib. Dengang var definitionen for et skib nemlig et stort tremasterskib med betydelig lastekapacitet. Hvis man havde et mindre skib, hed det en skude, eller hvis det var endnu mindre, blev det kaldt en båd. Og som du ser, er Columbus' skib mega pimp. Hello. Cancel the bag. Welcome aboard, Captain. Thanks, mate. So, Captain, where are we going today? We're going to India. India. The same route as last time. No. New one. Yeah, it's much faster. Oh, cool. So, I'll get your bag down. I'll take your bag. Right. Hey, Captain. Here's the rum. The ship is set to sail. Ready to go? Yeah. Awesome. Columbus havde rigtig svært ved at finde rundt, men det havde han også en god undskyldning for i renæssancen var det rigtig svært at finde en rigtig god lærer, der kunne lære en, hvordan man navigerer. Og man kunne også crash helt sindssygt dengang, for de havde hverken fyrtårn eller afmærkninger. Og så havde de sgu heller ikke nogen ordentlige kort. Captain.
We're approaching land. Then get the boats ready. Aye, Captain. We are finally here. Captain, are you sure it's the right way? Yeah. Okay. I trust you, man. Did you hear that? No. You must be drunk. Are you sure? You must be drunk. Captain, tell much of them. I love them. Boom, headshot. You have no children. You drunk motherfucker. Aim. Take my hat and the rum. No, Captain. I must leave now. Don't leave me. Efter Columbus' ekspedition udnytter specielt de europæiske lande muligheden for det nye kontinent. Der bliver oprettet mange kolonier, som vokser sig store, og til sidst bliver til USA. Altså det vil sige efter de har dræbt alle indianerne og taget hele Afrika som slaver. Handelsformen ændrede sig også. Hvor det i starten var skippere, der ejede små skibe, blev det til, at der var store skibe, der blev ejet af flere købmænd. Men også andelen ændrede sig, for de blev til handelskompanier, blandt andet det Ostindiske handelskompani. What the fuck, man? This I-6 is crap. What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor? What will we do with the drunken sailor early in the morning? Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor, shave his belly with a rusty razor early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. We'll put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober, put him in a longboat till he's sober early in the morning. Way hey and up she rises, way hey and up she rises, way hey and up she rises early in the morning. Det er første, jeg siger. Nej!